Pepsi Candy! Yeah! Ups, det er Pepsi Max. Ja. Pepsi Max er dårligt for tænderne. Plus, der er ikke noget sukker i. Og vi sagde nar. Esben sidder og spiller! Se! Giv mig det! Den optager stadigvæk. Ja, det ved jeg! Han dør! Jeg er død. Pepsi Max! Det er sundt for kroppen. Og dårligt for tænderne. Giv mig det!